den er for stor. Nå, den jager måske den der fisk. Jeg tror, den jager det der krydstogtskib, så stor er den. Ej! Så du den? Var det Fik flot? du den? Nej. Ja, den var. Med fisk og hele. Nej. Så du det? Nej. Hvor sindssygt, når du kommer op her. Ej, fuck, den var virkelig tæt på. Vi vil ikke have det. Tænk, hvis den er op. Nej. Den er lige nede også nu. Så kommer ham derovre og redder os. Nej, der fik jeg den. Der fik jeg den sgu. Billede eller Ja, en film. Fik du den? Ja, jeg fik den. Lige frem kl. 1 eller kl. 5. Det vælter op med hornfisk. Der! Jeg fik den. Men du kommer op lige om lidt. Bare blive ved. Yes. Læst. Der var en Der var lille. et marsvin. Der var en lille. Det er et marsvin. Var det det? Ja. Den lille bitte der? Ja.